Det er der kun fordi, det er så lang tid siden, at jeg tør at røbe den historie, fordi det var jo, dengang var det jo noget, man stort set kunne komme i spillet for. Og jeg var jo som sagt på søsterbesætningen og fik ansvaret for at, og, indkøbe og afprøve det her Link 11 udstyr. Og det var NATO data Link systemet, som man kunne sende, ja man vil jo kalde det sms beskeder i dag, ikke? men altså som man kunne sende taktiske data fra, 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 et skib til et andet, og så man i virkeligheden kunne få overblikket over, hvad er der i luften øh, i området. Så derfor var det jo helt vitalt. Men Danmark havde bare aldrig øh, haft råd til at købe Link 11. Men nu stod det jo på vores liste med solbriller og solcreme og Link 11 og korte bukser og det hele. Så det blev bare indkøbt lynhurtigt, og jeg kan huske, at vi købte et anlæg, som skulle have været til et andet land nede hos firmaet i Tyskland. Og og det blev slæbt hjem i en hulens fart, og så blev det stillet op i et telt herovre på Holmen. Og så skulle jeg sammen med det danske firma, det var Therma dengang, som, som, som indkøbte det til os, så skulle jeg gennemgå alle, altså afprøve alle funktionerne i anlægget. Jeg havde været på en uges kursus i Tyskland, og det, og det gjorde mig til Danmarks Link 11 ekspert. Og, og, da vi så havde testet, alle funktionerne virkede ligesom i instruktionsbogen, så blev, så blev, så, blev, kontrakten underskrevet, og pengene kunne falde. Og så blev anlægget puttet ind i en Lufthansa Cargo Plane ude i, ude i lufthavnen, som stod og ventede, sammen med en kustode fra kryptokontoret, som så sad på en klapstol ved siden af den her container med, med, med den krypto, der skulle bruges for at få det til at, at spille dernede i en, i en som var bundet til håndledet med et, med håndjern. Og så fløj de ellers til golfen, og jeg fløj med et kommersielt fly derned, og så var min opgave, at jeg måtte ikke rejse hjem, før det anlæg det virkede nede ombord på skibet, for skibet kunne simpelthen ikke komme på havet, hvis ikke, hvis ikke det var op at, og, og, virke. Da de ramte kajen i Diablali, der stod jeg inde på kajen sammen med Therma, og, og så, gik vi ellers i gang med at installere det her anlæg, som, som havde, altså fundamentet var blevet svejset på Svendborg Værft, så det passede til containeren osv. Men det siger også lidt om, hvor, hvor travlt og hektisk perioden var. Og da vi så havde fået containeren installeret og sat ledningerne i det her udstyr, så gik vi jo op og satte det her, de her talkombinationer ind i kryptoapparatet, for så at konstatere, at det eneste vi kunne se, det var støtteskibet Andenes, som havde et anlæg med til, og den samme krypto, og, og, og som lå ved siden af os, og, og, og Andenes kunne se os, men vi kunne ikke se noget som helst andet. Okay. Og... Øh, og det viste sig så, at det var selvfølgelig fordi, vi havde fyldt kufferten op med NATO-krypto, og det man brugte dernede var national amerikansk krypto. Og det var vi overhovedet ikke klar over, da vi rejste derned. Og derfor så, så gik man øverne i virkeligheden på at nu at få skaffet de amerikanske kryptokoder. Og det er altså ikke bare noget, man gør. Vi snakker jo stof, der er hemmeligt. Ikke? Mm. Men det viste sig, at der lå en engelsk frigat foran os nede i Diabolali hvor operationsofficeren Gustav Lang på Alfred Fischers egen besætning kendte operationsofficeren derovre. Og da, øh, da deres, øh, deres, øh, ham, på den engelske fregat, som havde ansvaret for krypto... Øh, fra kryptoarkivet ombord på den engelske frigat, han var ude at løbe kondiløb, så gik Gustav og den engelske operationsofficer ind, og så kopierede de en uges kryptokoder til det her anlæg og skyndte sig over på Alfred Fischer, og så satte vi de, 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 de rigtige tal ind, og så sagde det bare puff, så var der bare tusind luftmål, og, og alle skibene i hele golfen kunne vi så se på det her på det her link 11 udstyr og, og så kunne vi sejle ud og, og lave søtesten om jeg så må sige. Vi sejlede så i en uges tid og, og jeg kunne så sige til skibschefen at, at i morgen så er det slut med at kunne se noget som helst fordi vi har brugt de sidste af de der koder som vi har været over og, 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 og kopiere. Så nu nu må vi i gang med den officielle den formelle proces med at skaffe amerikansk krypto. Så der blev så indledt en, en, dialog med amerikanerne dernede, og de kunne ikke forstå, hvorfor vi manglede krypto, for de kunne jo se os på, på anlæg, og vi kunne ikke fortælle, hvorfor de kunne se os. Og det er der kun fordi, det er så lang tid siden, at jeg tør at røbe den historie, fordi det var jo, dengang var det jo noget, man stort set kunne komme i spillet for. Men, men, det, var, det, var, det var vilkårene, og jeg synes egentlig, at altså, historien illustrerer egentlig på, på, på glemrende vis, hvor, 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 hvor vi var henne øh, rent, øh, rent øh, mentalt, når vi snakkede internationale operationer dengang. Fordi når man ser på det i dag, Uh, uanset hvilket værn. Nu har vi en dansk frigat, som er integreret i en fransk hangarskibsgruppe. De har været integreret i amerikanske hangarskibsgrupper, og, og, det, og det er ren rutine. Man tager bare afsted det hele, spiller, og alle ved, hvad man skal gøre. Men det, det, er ikke, det er ikke kommet ud af ingenting. Det står på skuldrene af, af, af alle de erfaringer, der er gjort, som startede med, med, med Alfred Fischer's deployering dengang.